Jeg hedder Katrine, og jeg vil gerne lære jer, hvordan man automatskaber i materialet gips. Det gør jeg selv meget tit, og jeg vil lære jer, hvordan man laver en abstrakt unika-skulptur. Og den metode, som jeg er meget optaget af, det er sådan set selve processen. Det med, at man lader sin intuition råde, og at man bliver nødt til at slippe noget kontrol. Det synes jeg er super fascinerende. Så det vil jeg vise jer, hvordan I kan arbejde med. Det er sådan lidt Olsenbanden-agtigt, når man skal forklare, hvad man skal bruge til det her setup. Men det man skal bruge, det er en spand, der gerne må blive rigtig beskidt. Og nede i den, der har man 1 liter vand. Så skal man bruge en trakt, sådan en her. Til det her projekt er det en 1,5 liters flaske, eller måske 2 liter, tom. Så skal man bruge noget gips, som skal være helt præcist varet af, så mængden passer med vand. Og derudover skal man bruge en ballon, sådan en her, kraftig ballon, og en nylonstrømpe, lettere brugt som støver. Og for eksempel et reb, eller nogle andre materialer, man kan finde i sit hjem, og det kan jeg også lige prøve at vise senere, hvad det kunne være. Man skal også sørge for at have sådan en skyllespand her parat. Der er en del vand i. Den kunne også være med fordel større. Og det er selvfølgelig fordi, at man skal sørge for at redde sin trakt og redde sin flaske, og ens hænder bliver møgbeskidte, og det er ikke super smart at gå over i afløbet og gå i gang med at vaske hænder og skylle tingene der, fordi gips og afløb, det er bare en dårlig kombination. Så husk lige at have sådan en klar også. Det man tænker, og det folk tit siger, når de kommer til hold heroppe, det er sådan, okay, der er virkelig meget gips til meget lidt vand, men det er altså meget præcist af, og det kommer også selvfølgelig an på, hvilken type gips man bruger. Jeg har valgt en særlig type gips, som jeg har fundet er den bedste efter mange forsøg. Det er, at man tager her gipsen op, og ligesom bondemanden strør korn, så strør man det sådan her ud over overfladen på vandet. Sådan her. Og det er for at undgå, at det klumper alt for meget nede i spanden. Det kan i hvert fald være med til at afhjælpe det. Og det kan være rigtig godt at gøre det udenfor. Jeg bruger tit balkonen, når jeg blander gips, men i dag har været sådan ikke super godt. Så vi er lige blevet indenfor her, i stedet for at gå ud i regnvejret. Det kunne man ellers godt have gjort, men det mere, hvis det blæser, er det i hvert fald ikke så fedt. Sådan her. Og al gipsen skal op i. Og så ligger det så ligesom sådan nogle øer heroppe på overfladen og synker ned. Stille og roligt. Og man kan sige utrolig meget om folk, når man ser på den måde, de blander gips på, har jeg konstateret. Nogle gange så oplever jeg simpelthen, at folk er så perfektionistiske, at tingene simpelthen når at hærde nede i spanden. Og det er jo meget interessant, så kan man få en samtale om, hvordan skulle det ske? Og så har man lært noget nyt den dag. Nå, nu er der en meget stor grød hernede. Ikke piske sådan her med hånden. Man skal tage hånden ned og holde den nogenlunde stille og mose lidt. Sådan her. Jeg kan se, der er faktisk ret mange klumper i den her. Men det handler faktisk også rigtig meget om, altså også konsistensen på det her, hvor jeg måske tror, jeg skal have lidt mere vand i. Det handler simpelthen om temperatur, om luftfugtighed. Det handler om der var gammel gips i spanden. Det var der i den her for eksempel. Alle sådan nogle ting, for de der kemi spiller ind og har en betydning for, hvordan du skal arbejde videre i din proces. Du kan se, at det her er sådan en meget tyk tomatsuppe, og jeg vil godt have, at det skal være en lidt tyndere tomatsuppe. Så nu tager jeg lige lidt vand fra min skyllespand, og det er sådan noget, man lærer, når man arbejder med materialet, men måske kan jeg også næsten se, at nu bliver det en tynd tomatsuppe. Og det er sådan her, jeg gerne vil have det. Og det gør ikke noget, hvis der er et par klumper, never mind. Altså, det er bare sådan nogenlunde jævn og smooth hernede. Sådan der. Så skyller jeg hånden hernede. Ikke i håndvasken, vel? Bare sådan her. Lige det værste af. Bum. Sådan. Og så er vi klar til næste step. Nu er det så, at tiden den tikker selvfølgelig, men vi tager det stadigvæk roligt.
Nogen vil sige, hvorfor afdækker du ikke med plastik? Det burde man gøre. Det kunne du gøre derhjemme for eksempel. Jeg synes bare, det er så grimt, så jeg gider ikke. Jeg vil hellere være skål bagefter. Men nu hælder jeg stille og roligt op her. Gennem litermålet. Og ned i den her flaske her. Meget godt lige at støtte den lidt sådan så. Og hvis der sidder sådan en klump, som lige sådan blokerer, så tager man bare en pensel eller et eller andet, og sådan lige jæger igennem, så der kommer hul igennem. Så er det, man skal bruge den her, og den skal pustes op. Og så skal man, og der skal man altså være forsigtig for ikke at ødelægge ballonen. Der skal man ligesom tage den hen over toppen af den her flaske. Og det skal kun lige være antydningsvis, ikke jorde den hele vejen nedover. Man holder her, man klemmer her, så luften bliver i ballonen. Og nu vender jeg flasken, tager ballonen helt ned mod jorden, så tyngdekraften kan arbejde med os. Og så skifter gips og ilt plads. Det ser sådan her ud. Og jeg trykker på flasken her imens, så det simpelthen bare vælger herover. Og så er den tom. Og så hægter jeg den lige så forsigtigt af her. Så er det vigtigt at lukke luften ud nu af den her ballon. Jeg plejer lige at holde hånden over sådan her, så det ikke sviner alt for meget. Ups. Og så gør det ikke noget, det lige gør sådan her, der lige kommer lidt gips ud, for så ved man, nu er ilten ude. Så binder jeg en knude. Tør hænderne af. Tager nylonstrømpen, som støver. Og så skal jeg have den her ballon ind i nylonstrømpen, og det kan være lidt et projekt. Det er meget fedt, når man er to til det her, men det kan godt lade sig gøre af egen hånd, hvis man har lidt øvelse. Grunden til, at nylonstrømpen skal på ballonen, det er for at sikre sig, at friktionen bliver god, hvis man skal arbejde udenpå. For nu har jeg tænkt mig at tvinge den her ballon i form, og derfor så er det godt, så den ikke går i stykker, at der lige er nylonstrømpe udenpå. Nu er vi rykket herop til mit arbejdsbord, og det er meget godt, når man skal sidde og arbejde på den her måde, at man sidder godt, fordi vi skal sidde her lidt tid. Det man kan gøre, jeg kan vise nogle forskellige eksempler, det er, at man for eksempel kan tage sin ballon, og det er bare for at vise jer, hvor meget den faktisk kan holde til. Og binde knuder om sådan her. Og det kan godt glide lidt, men det er faktisk meget fint, at I lige kan se, hvad man så gør. Og det gør det, for det gør det altså for alle, også som man har gjort det mange gange. Se, man kan faktisk tvinge den ret meget i form på den her måde. Og så kan man binde den anden vej også. Så det kan man eksperimentere med. I dag vil jeg ikke have sådan en form på min skulptur. Jeg vil gerne have, at den skal være sådan lidt mere organisk. Så jeg har fundet nogle ting frem fra stuen, og det vil jeg også opfordre jer til at gå på jagt i jeres eget hjem og se, hvad der kunne være interessant. Jeg har tænkt, at jeg vil holde den her ned mod og så faktisk blive stående her, indtil den hærder. Det tager lidt tid. Og så måske lægge denne her indenunder her, sådan så at den også giver en form på den anden side, sådan så at skulpturen bliver interessant fra to sider. Men stadigvæk, hvis man tænker, at man har fuldstændig kontrol over processen, så må jeg bare sige, at altså, det har man ikke. Og det er faktisk noget af det, der er ret fint ved det, at man ikke altid sådan lige kan forestille sig præcis, hvad det er, man står i gang med at lave. Nu har jeg taget den her ballon, og så har jeg lige besluttet, at den skal ligge sådan her hen over en kagerulle, for at se, hvordan det kan præge den på den ene side. Man kan også fylde meget mere gips i sine balloner, når man måske har trænet lidt. Så kan man købe nogle større dunke, blande meget mere gips op ad gangen. Der vil jeg virkelig anbefale, at man får hjælp, fordi I kan godt regne ud, at der kan faktisk være meget mere gips i ballonen, end det I kan se her. Så man kan lave nogle ret store skulpturer. Der kan man selvfølgelig ikke få dem ned i en knælang nylonstrømpe. Der skal man bruge livet af et par sådan lange tobens nylonstrømpebukser, som man så tager rundt om sin ballon. Nu er den her klar. Den har ikke været helt varm endnu. Den kommer til, når den her gennemhærder, så bliver den helt varm. Der kan man simpelthen mærke, når man lægger hænderne på det temperaturskift, der foregår, når gipsen hærder inde i ballonen. Men
ligger nu her ovenpå den her kagerulle, som jeg valgte skulle formgive den. Og der kan I se, sådan, hvordan det er blevet her, den her formgivning. Og nu er det lidt det der med, at så skal man ligesom føde den der gipsbaby, eller hvad man skal sige. Og der skal nylonstrømpen selvfølgelig af først. Og jeg prøver at genbruge så mange materialer som muligt, så jeg prøver at passe på ikke at smadre den for meget. Så den her, så den kan bruges igen til en anden skulptur. Og så er det lidt ligesom at have sådan en Jeff Koons ting i hånden, eller sådan noget, sådan en af de der helt farvestrålende pudelhunde, eller sådan noget, han har gang i. Men nu ser den sådan her ud, og så bliver vi jo nødt til at smadre ballonen. Så det gør vi lige, og måske skal jeg lige bruge et værktøj til det. Yes. Sådan her. Yes, sådan der. Og her kommer skulpturen ud. Og ser sådan her ud, og man kan se, at den stadig er en lille smule grå. Og det er jo selvfølgelig, fordi der er vand bundet i gipsen endnu. Men når den hærder og tørrer helt op i løbet af de næste uger, så vil den blive fuldstændig hvid. Og lad os lige prøve at se lidt mere detaljeret på den her. Det er nu, man kan starte med at formgive yderligere, hvis man har lyst. Jeg har nogle værktøjer, som er mine favoritter. Og der kan man for eksempel fjerne ting, og det kan man stadig gøre ret nemt, fordi gipsen er blød. Så det jeg gør her er, at jeg ligesom skraber det af, jeg finder uharmonisk. Og det man så kan gøre faktisk, også med det her værktøj, det er, at man kan spartle, ligesom når du spartler en væg. Så hvis der er nogle huller, der skal spartles, så kan man ligesom tage det her gips ud, og så bruge det til at lukke huller på skulpturen. Lad mig lige se, om der er nogen. For eksempel herovre. Der kan man se, at der er sådan et månelandskab. Og nu, sådan, inden man går fuldstændig i panik, så vil jeg sige 2 ting om det. Det ene, man kan gøre, er at dyrke, at det her findes, og synes, det er interessant, at det ikke er en perfekt overflade. Og hvis det nu byder en meget imod, så kan man gøre det, at man forsøger at lukke hullerne. Man kan se her, der skraber jeg faktisk bare lidt på overfladen her, og så spartler lidt ind sådan her. Sådan, så man faktisk kan lukke de små huller, i hvert fald med den her metode. Det her store hul, hvis jeg nu gerne ville have lukket det, så ville jeg prøve at se, om jeg havde smuds nok til ligesom at kunne lukke det. Og ellers så kan man arbejde. Lige nu er det sådan, man kan arbejde med hænderne på det. Et rigtig fint værktøj er også en teske, har jeg fundet ud af. Både sådan den rundede bue, men også selve skæftet på en teske. Så hvis man ikke lige har sådan et keramikværktøj, som jeg har her, så kan man bare bruge det. Og hvis man nu tænker, at man ikke har nok til at lukke det her hul, så kan man tage noget mere gips, lave en lidt tyk gipsblanding, og så prøve at spartle op med den, og lade den ligge skulpturen sådan her, og så lade den hærde, mens man gør det. Det, som jeg altid prøver at hjælpe folk med, når de er heroppe hos mig, men som jeg også lige kan lære processen nu, så I kan gøre det derhjemme, det er, hvordan vil jeres skulptur tage så smukkest ud? Fordi det er jo ret vigtigt i forhold til, om den skal monteres, og i så fald, hvordan den skal monteres. Og jeg synes, det er hjælpsomt at have en form for pedestal, og det kan bare være sådan en træstup, som jeg har her, så man kan hæve emnet op og betragte det fra flere sider. Så det prøver jeg her at gøre. Så gør jeg altid det, at jeg stiller mig herover i lyset og prøver sådan at dreje den og se, hvordan vil det være smukt at montere den her. Jeg synes tit, at det er interessant, når man bruger det mindst mulige tyngdepunkt i forhold til monteringen, fordi det gør, at skulpturen bliver opadstræbende, og der kommer en lethed over den, som ikke opstår, hvis man tager for eksempel og monterer den sådan her, hvilket også kan have en meget fin effekt, men jeg synes ofte, at det bliver mere ubesværet på en måde, når man monterer på det mindst mulige tyngdepunkt her. Hvis man nu ikke vil montere sin skulptur, men man har en anden idé med den, og det kommer også an på, hvordan formen er, så synes jeg, det kan være ret smukt at ikke montere den, men have den liggende, for eksempel oven på nogle bøger eller en anden højning, ligesom sådan en form for flydende orb eller sådan noget, der svæver rundt. Og der er det sådan forskelligt, hvordan man kan placere ting. Det kan man sådan eksperimentere med.
hvordan ting kan se smukke ud. Den her kan ikke stå på så super mange måder, men nogle gange, når folk er heroppe og producerer noget, så kan det blive sådan helt udflydende på en eller anden måde, som kan blive ret smukt, når det sådan netop ligger ned, og det tager sig bedst ud på den måde, i stedet for at blive tvangsmonteret på en eller anden på en sokkel. Nu har jeg lavet sådan en montering her, som egentlig bare lidt af noget knald, kan jeg godt se. Altså træet er ikke sådan super dyrt eller noget, men man kan jo vælge bare at tage et eller andet fra genbrugen, og så kan man slibe det, og man kan give det noget maling måske. Eller også så kan man ofre noget fint træ. Men lige nu bruger jeg bare den her, fordi det er sådan set bare for at vise, hvordan man gør, hvis man gerne vil have monteret sine ting. Jeg har lavet den her med min nabo, som har noget meget fint værktøj, som gør, at det har været muligt. Det havde nok ikke lige været muligt uden ham. Så tak Niels for det. Godt. Vi skulle montere den, og jeg synes, det var sjovt sådan her. Ikke? Og jeg ser, det er cirka der skal bores. Man skal huske jo, hvis man vil have sin skulptur monteret i en bestemt retning, at sørge for at vende boremaskinen den vej, som det giver mening at bore i forhold til, hvordan man vil have den til at sidde på soklen. Nu har jeg gjort det her virkelig mange gange. Det man starter med at tage, det her er et 10 mm gevind. Derfor skal jeg have et 10 mm bord. Og det er et træbord, jeg bruger. Træbord bruger jeg, fordi, se det der. Den der lille bitte spids, det er den, der lige præcis går ind og sørger for, at det bliver nemt at bore det her hul. Godt. Sådan her. Jeg tager den på gefyl. Det man selvfølgelig også skal være opmærksom på er, man kan jo ikke bore herude i det her område her, fordi så pludselig så har man boret igennem her, så man skal lige tænke sig lidt om. Men nu har vi tænkt nok, så nu borer vi bare. Yes. Jeg tror det er nok her. Og så kommer samlingen, hvor der skal jeg bruge lidt kræfter, ligesom når man også skal, når man borer. At man lige sådan drejer, indtil den får fat, og så drejer den helt ned, indtil den sidder fuldstændig, som den skal i soklen, og lige sådan trykker lidt til. Og så skal den bare stå i nogle uger, indtil den bliver helt hvid, og når den er stuetemperatur hvid, så ved man, så er den færdig.